Transgene i dyr og forplantningsteknikker. Inden for naturvidenskaben har man i dag med bioteknologisk viden og metoder fremstillet transgene dyr. De transgene dyr, der kan fx producere proteiner, kan bruges i sammenhæng til behandling af nogle sygdomme. Og med bioteknologisk viden og metoder har man gjort brug af blandt andet geder til at producere det humane stof antithrombin, der bevirker, at fx ved behandling af blodforgiftning, der kan blodprøver forhindres, da stoffet går ind og forhindrer, at blodet det størkner. Hvor at det kan lade sig gøre, har man tilføjet et fremmed genmateriale i gedens arvemasse. Et transgene dyr. Et transgent dyr er et dyr, der indeholder kunstigt overført genetisk materiale fra et andet dyr eller fra en anden art. Og et transgent dyr det fremstilles via kloning, og det kan enten ske ved reproduktiv kloning eller terapeutisk kloning. Og når man snakker om kloning, så snakker man egentlig om en ukønnet formering, altså en proces, hvor en organisme skabes ud fra en anden organisme, så man ender med at have en kopi af den oprindelige organisme. Der er altså ikke tale om en kønsformering, hvor der skal et hund og et handyr til. Og fra naturens side af ses der også kloning, da et æg kan dele sig i to, så man får enæggede tvillinger. Og formålet med reproduktiv kloning, det er en skabelse af en identisk kopi, og formålet med terapeutisk kloning, det er at skabe embryoner, hvis stamceller man så ønsker at arbejde videre med. Naturlig befrugtning. Når man benytter sig af kloning, så foregår befrugtningen ikke helt på naturlig vis, helt naturligt. Da man ved naturlig befrugtning har en oocyt, altså en ægcelle, der ligger i ovarier i folliklerne, som ses heroppe på figuren. Og når et æg det konceptioneres, altså det vil sige befrugtes, sker en sammenføjning af en sædcelle og en ægcelle, som kaldes for en zygote. Da ægget nu er befrugtet, det sker herovre ved punkt nummer 1. Og den her zygote, den vil så efter ca. 24 timer begynde at dele sig, hvilket sker ved det her trin, hvor den har delt sig til 2 celler, hvor zygoten den så fortsat efter time vil dele sig til flere og flere celler, mens den her befrugtede celle vil bevæge sig længere og længere gennem æggelederen til livmoderen, hvor at efter cirka en uge er der dannet en lille kugle af celler omkring et centralt hulhed. Det er kaldt for en blastocyt, den her. Og blastocysten, den vil, når den når til livmoderen, implantere sig. Altså det vil sige, at den sætter sig fast i livmoderslimhinden, hvor at fostret vil så vil være i kontakt med moderen. Og her for eksempel vil blastocysten udvikle sig til et foster, som efter et bestemt antal uger, afhængig af hvilket dyr der taler om, eller bliver født et selvstændigt individ. Reproduktiv kloning. Når man via reproduktiv kloning skaber et individ, som i det her tilfælde er et dyr, en ged, starter man med at udtage en moden ægcelle fra et hunddyr. Ses her på figuren. Og den her ægcelle, den indeholder som alle andre ægceller en cellekerne. Og den her kerne, den fjernes så i det her trin ved et mikrokirurgisk indgreb. Så man står nu med en kerneløs ægcelle med bevaret cytoplasma. Her. Og det trin her imellem. Og så samtidig så har man udtaget en celle fra en organisme, i det her tilfælde fra et andet dyr, hvor det i det her tilfælde er en hudcelle, man har udtaget. Og fra den her hudcelle udtager man så kernen, der indeholder det arvemateriale, der ønskes klonet. Og ved en elektrisk fusion smeltes kernen fra kernedonoren og den kerneløse ægcelle sammen. Det sker i det her trin.
Og det her æg, det vil så opføre sig som et befrugtet æg. Og den her nye celle med kernen, den vil begynde at dele sig. Efter nogle dage danne en blastocyst, hvor den her blastocyst så vil blive sat op i livmoderen på en rugemor, som efter et bestemt antal uger vil føde de her klonede unger. Terapeutisk kloning. Når man anvender terapeutisk kloning, er man interesseret i stamcellerne til at behandle sygdomme. Men der er jo det krav, at stamcellerne de skal matche patientens væv, ellers vil patientens immunsystem frastøde stamcellerne. Og metoden til terapeutisk kloning, den er egentlig lig reproduktiv kloning, da man udtager et æg fra en donor, ja, som ved en kernetransplantation fusioneres med en kerne, og den her kerne, den kommer fra nogle celler, der er udtaget fra patienten, da man efter det isolerer kernen, hvorefter man så smelter kerne og æg sammen, så man får skabt et embryo, der indeholder de identiske celler med patienten. Og så i stedet for at lægge det befrugtede æg op i en donor, så destruerer man det klonede embryo på blastocyststadiet, at man vil bruge de embryonale stamceller, da man fortsat vil de opformeres, og stamcellerne kan nu bruges til transplantation. Når man rammes af en blodprop, kan det skyldes, at stoffet trombin er frigivet. Altså stoffet det går ind og omdanner blodproteinet fibrinogen til det uopløselige stof fibrin. Og så hvis kroppen ikke selv er i stand til at hindre dannelsen af fibrin, skyldes det mangel på det her blodprotein antitrombin, også kaldet AT, der dannes i geder. Og der er fremstilling af humane antitrombin i transgene geder. Men det humane gen for antitrombin, det kobles sammen med et gen fra geden. Altså det gen for beta-casein, som starter mælkeproduktionen, når en hundyr den bliver fuldvoksen. Også det sammen, der kaldes de her to gener for en genkonstruktion. Og genkonstruktionen, den kan man injiceres i cellekernen på en encellet embryo, eller man kan benytte kloning, hvor man indsætter genkonstruktionen først i en kropscelle, hvorpå cellekernen den indføres i et æg, hvor den originale cellekerne den altså er fjernet. Og i begge tilfælde der indføres den transgene embryo i en hundged, hvor man tester kiddet for tilstedeværelsen af det humane gen, og kiddet er født. Og når kiddene de vokser op, begynder hunnerne at producere mælk, og på den her mælk, der malkes, skal man så oprense det her protein, som så tørres. Og som tørt pulvergær kan det oprenses og gives til patienter. Og de geder, som danner betydelige mængder antitrombin i mælken, dem udvælger man så til avl, så man med tiden vil få en flok geder, der fungerer som mælkefabrikker. Og så det her stof antitrombin, altså AT, det virker ved at hæmme enzymet trombin, der bevirker, at blodet det klumper sammen og størkner. Hvilket set herover, at det går ind og hæmmer. Og til stoffet trombin, stoffet det sørger for, at fibrinogen det omdannes til fibrin, som så fører til den her blodstørkning. Og for at få stoffet AT til at blive produceret i gedens mælkekirtler, har man indsat genen for RHAT, og det har man indsat efter en særlig promotor for mælkeprotein beta-casein. Og promotoren den går ind og aktiverer transkriptionen af genet i cellerne i mælkekirtlerne, hvor beta-casein også produceres. Og på den måde kan det dannede RHAT
og beta-casein bliver udskilt i gedemælken. Fremstilling af genetisk ens produktionsdyr samt fordele og ulemper. Når man har fremstillet et transgent dyr, kan man via reproduktiv kloning fremstille flere genetisk ens producerede dyr, ens produktionsdyr, da man kan skabe et identisk individ ud fra det allerede transgene dyr. Og det kan man gøre ved at udtage en mund ægcelle fra et hunddyr, hvor man fjerner cellekernen, så man står med en kerneløs ægcelle. Og fra det transgene dyr kan man udtage en celle, der indeholder det arvemateriale, man ønsker klonet. Og den kerneløse ægcelle og kernen fusioneres, så det smelter sammen, hvor ægget så vil opløses som et befrugtet æg, og det æg kan så sættes op i en rugemor, en donor, hvor der så vil komme et levedygtigt afkom ud af, der er genetisk ens med det transgene dyr. Og fordelen ved at producere et protein i en ged i forhold til udvindingen fra f.eks. menneskelig donorblod er, at man mindsker risikoen for, at patienten bliver smittet med sygdommen. Hvor ulemperne ved det her er, at donorblodet det kan være sygdomme som f.eks. HIV fra en uopdaget syg donor. Og en ulempe er også, hvis proteinet ikke oprenses fra mælken, vil det blive nedbrudt i maven, så det ikke vil have samme effekt. Så derfor skal det gives intravenøst, altså i blodbanen. Det vil altså sige, at transgene geder er skabt via den bioteknologiske metode reproduktiv kloning, som bruges til at producere protein antitrombin, der hindrer blodstørkning.